Jeg vil så starte med at forklare halveringstiden for uran og carbon, og til det vil jeg starte med at redegøre for halveringstiden og henfaldskonstanten. Og til halveringstiden, der bruger vi den her formel, der hedder T1,5 er lige med ln2 over k, hvor T1,5 så er vores halveringstid, ln2 er en konstant, og vores k det er henfaldskonstanten, som vi også kan regne ud på den her måde. Og halveringstiden det er ligesom et mål for, hvor hurtigt et radioaktivt stof, eller et grundstof, det henfalder til et andet grundstof. Jeg vil starte med at kigge på carbon 14. Jeg starter lige med at lægge 10 atomer ud, så vi kan se, hvad der kan ske. Og vi kan så se, at halvdelen af isotopet det er henfaldet ved halveringstiden. Og vi kan se heroppe, at carbon 14 det henfalder til nitrogen 14. Og vi kan prøve at aflæse herop, hvor det har en halveringstid. Og det har et cirka 6.000 år. Hvis jeg prøver at kigge på halveringen for uran, så prøver vi det en gang til at lægge 10 atomer ud. Eller isotoper ud. Og vi kan så se her, at halvdelen af atomerne de er henfaldet til bly, det står heroppe. Og den har en halveringstid på cirka 4,5 milliarder år. Jeg vil nu prøve at forklare hastigheden af henfaldet. Og jeg starter med at kigge på carbon 14. Prøver vi lige at lægge nogle kerner ud. Og så kan vi se hernede, der tegner den så en graf. Og hvis vi ser her, så kan vi se, at vi får en graf, der viser, at carbon 14 det er eksponentielt aftagende her. Mens at nitrogen 14 det er stigende, eksponentielt stigende her. Og vi kan så gå herind og læse noget om halveringstiden, og vi kan se her, at ved første halveringstid, der er der cirka 50% af de her carbon 14, der er henfaldet til nitrogen 14. Og ved anden halveringstid, der kan vi så aflæse, at der er cirka 75% af carbon 14, der er omdannet til nitrogen 14. Og ved tredje halveringstid kan vi se, at der cirka er 80-90% af carbon 14, der er omdannet til nitrogen 14. Og hvis vi så prøver at kigge på uran, og lægger nogle kerner ud igen, skulle den gerne tegne en graf igen, det gør den også. Og så kan vi så se her, at vi får en graf, der viser, at vores uran det er eksponentielt aftagende, mens vores bly det er eksponentielt stigende. Og vi kan igen gå ind og aflæse her, at ved første halveringstid, der er det cirka 50% igen, der er omdannet til af vores uran, der er omdannet til bly. Og ved anden halveringstid kan vi se, at det cirka er 75% af vores uran, der er omdannet til bly. Og ved tredje halveringstid kan vi se, at det er igen af de der cirka 85%, der er omdannet til bly. Men vi kan se her, at den har en meget længere halveringstid, den her, da det er milliarder år, hvor den anden var i 1000. Og jeg har valgt at måle mængden af C14 eller carbon 14 i et nedfældet træ. Og man kan simpelthen måle træets alder ved at måle mængden af carbon 14 i træet. Så jeg starter lige med at plante et træ. Sådan, så slår vi lige træet ihjel. Super. Og vi kan så her se, at den måler mængden af carbon i træet, men vi kan se, at den er faldende. Og det kan man se her, at det gør i en eksponentiel funktion. Og man kan så måle træets alder ved at måle, hvor meget af grundstoffet carbon, der er henfaldet.